ikke tage ud i skoven og camp? Okay. Så tager vi kameraet med. Fint. Hey, skal vi ikke campe her? Jo, lad os gøre det. Hvad var det? Det er sikkert bare et dyr. Lad nu en pisse i bukserne over det. Hvad fanden er det? Hvor? Der! Løb! Løb! Ah! Fuck er det? Jeg ved godt, når man dør, så skider man i bukserne.